Godnøj, Leute. Velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias her. Jeg er i gang med noget mere... Ja, Apex Legends. Ja, det har været længe siden, jeg har spillet det, men jeg tænkte, jeg måtte egentlig heller lige måske tage mig sammen og lige prøve at få spillet lidt igen. Og jeg hopper bare ind i en trio her. Og det har jo som sagt været ved at være et stykke tid siden, jeg sidst har uploadet en video her med Apex Legends. Og jeg som sagt har... Prøv at se min stats igen. Level 23, jeg er kun level 23 i forhold til hvad jeg egentlig er på PlayStation. Men lad os lige prøve at se om vi godt kan level lidt op her nu her i par games her, ikke? Ja, så mange andre. Så lad os prøve at se. You can call me Bloodhound. Excellent. Time to destroy more opponents. Rock up. It's time to move out. This is your champion. Jumpmaster, ready up. Okay. Har ingen. Det er ved at være lang tid siden jeg spillede her. Så vi kan. Heard that. Okay, de er med på den. Hold on tight. It's time to drop shock and rock. Den er noget, der hedder Survey Camp her. Okay, det er fint, når jeg har bare altså. Det var her. Åh, vi får noget. Ups. Ja, okay. Den kan jeg altid starte ud med. Contact with hostile. Enemy spotted near me. Cancel then. Jeg skal lige lære den igen. Okay, jamen indtil videre går det meget godt. Vi lever der endnu. Jeg tjekker bare lige her. Let's go this way. Growler SMG here. Hop up turns this baby full auto. Great, already inside the ring. Gotta hop up here. Barrel choke. Så indtil videre lever det. Keep eyes on the new kill leader. Ja, yeah, skal vi nok. Care package on high. Save us from the gods. Hostile spotted. Nej.
What? Heads up, dropping the pain. Incoming! Supply bin there. R99 here. Spits lead, so grab an extended mag. Helmet here. Level 2. I can use that. Drop shocked and rocked, like the good old days. Shield battery here. Let's explore this way. Heard that. Vi lever nu. Vi lever nu. The ring is close. Time graces us. Det er utroligt, at vi overlever så længe. Ja, nice. Hvad er den der? We're inside the ring. Got the positional advantage. Attention. Delivering care package. Already on my mark. Firing for effect. Care package incoming. Let's get to the LZ. Enemies tangled near me. Thank you. Thanks for having my back. Taking a knee, catching up. Beginning ring countdown.
two other squads left. Giving my shields a recharge. Hostile spotted. Recharging shields. Shots fired at me. Gods favor my AI. I am repairing myself. Rings nearby. 1 minute till close. Taking out more enemies. Koska magatte ha? Hostile spotted. Reloading. Chimney. Favor my aim today. Reloading. Warning. Reloading in progress. We have the bin. Making contact with the enemy. Taking fire. Reloading. Frag grenade sent. Frag out. Throwing thermal grenade. Frag out. Throwing thermal. Already inside the ring. Up. Sådan der. De blev stresset. GG, man. Good work. Sådan skal det gøres. Simpelthen det første spil tilbage i Apex Legends, og simpelthen et win. Altså, det er okay. Jeg ved ikke lige, hvor mange kills jeg fik, det kan vi prøve at se. Fik jeg overhovedet nogle kills? Ingen kills. Overhovedet ikke. Men jeg fik stresset, var med til at stresse fjenden, så det var meget godt. Yes, yes. Jamen altså, jeg kan kun sige, jamen, okay. Jeg håber, I synes, det her var fedt. I hvert fald, jeg synes, det var fedt at vende tilbage igen i Apex. Vi siger her i Apex Legends, det er jo meget, meget, meget fedt. Men vi tager sgu da bare lige en omgang mere, skal der ikke være det, der... Det er selvfølgelig ikke sikkert, at vi
får noget godt ud af det her. Jeg har som sagt en masse af de legender, der skal løfte op her på PC. I forhold til PlayStation, der er helt klart, der har jeg lidt højere op i level. Men jeg fik også spillet mest på PlayStation dengang i det tidens morgen. Solid copy. Hit the jets, we're dropping hot. Vi lander åbenbart der, hvor der er mega meget fest. Det skal nok rigtig forstyrre rigtig meget. Og vi kan høre, om der er kommet fjender eller ej. Ja. Mention it. Got a hop up here. Alternator here. Yeah, I can have a good prior. Prior. Energy ammo here. Escape pod. Live in there. Heard that. Supply bin here. Got sniper ammo here. Thanks. I got you. Supply bin here. My shields are recharged.
inside the next ring. Heads up. Healing up. Eyes are open, though. Contact with hostile. Shooter nearby. Shields are recharged. GG, we tried to, okay? Godt se, jamen altså, det var det forsøg, altså, at prøve på noget af ham. Gik ikke, vi havde jo en mand, der allerede forlod spil ret hurtigt. Han vil ikke lade os genopleve ham på nogen måde. Men sådan det er jo. Vi kan ikke vinde hver gang, som man siger. Jamen, og med det, jamen, der fik vi da lige klaret et par enkelte challenges, kunne jeg se, åbenbart. Get 2 knockdowns with a assault rifle, det fik jeg så ikke lige klaret. Get 12 assists, fik kun 2 og 3 af dem, jeg fik spillet 2 spil. Over en masse supply bins. Og med det, der vil jeg da håbe, at I gider smide den her video et stort fedt like. Især fordi den første kamp, jamen, der fik jo som sagt et win. Og det var egentlig det. Det var faktisk utroligt, at jeg var med til at få win. Jeg ved godt, jeg fik nogle kæder, så jeg fik heller ikke nogle kæder, så jeg overhovedet var ret tæt på begge gange. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er dårlig. Jeg skal måske bare lidt ind i det igen. Men til gengæld, så fik jeg da et win i det første spil, hvor jeg vendte tilbage her igen til Apex Legends. Og når jeg trykker på like-knappen, så må jeg meget gerne trykke på subscribe-knappen. Eller abonner-knappen, som den hedder på dansk. Så støtter I som sagt kanalen her, også til den vokser, og den bliver bedre, og den bliver sjovere. Og jeg har mulighed for at kunne både opgradere det udstyr, jeg nu sidder med, for at gøre måske oplevelsen endnu bedre, endnu federe at se på i fremtiden. Og når jeg har gjort det, så tryk på klokken dernede. Den fortæller lige snart, der kommer nye videoer op her på kanalen. Og med det, der kan jeg kun sige, jamen vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Vi ses i næste video. Det bliver rigtig, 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 rigtig fedt.